Vi udgiver jo et nyt album her den 30. september, og man kan selvfølgelig høre det overalt på streaming, men man kan også få det på CD, og CD'en er jo bedre på alle mulige måder. Flotte billeder. Man kan se her, der er 20 af vores bedste sange på. Og her er der et kæmpe billede af Glumse Biograf, hvor vi optog hele albumet. Her er der tekster til alle sangene og en masse billeder. – 24 sider. Og så her det vigtigste. Selve CD'en. Jeg håber, at I har lyst til at få jer et eksemplar.